meget Pelle? Hvad laver du, Pelle? Hvad laver du? Hej, Pelle! Get married there. You remember Scott? Hvad gør Vincent med monster? 5 år siden, skat. Hvad gør Vincent med monster? Bange mor. Ja, mor er ikke bange. Hvad gør Vincent med monster? Monster, kan du se en fisk en dør? Kan du se? Vincent, kan du se monster? Du er så skat. Sombong nak syasain you, ha? Huh?